går de ikke knager, de er til stedet. Hvad fanden er det? I lommen eller andet sted. Ja. Er det Gotlandstrøfler, man bruger? Kleine Bier. Ja, ein kleine Bier. Nein.
Okay, Anders, this time is good. Der var et par kvinder, der lige faldt i, at man kunne købe lidt. Så de kunne ikke komme der.